fission og fusion. Et atom indeholder et proton, som er positivt ladet, et neutron, som er neutralt ladet, og et elektron, som er negativt ladet. Og det leder os over til fission. Her er et atom. Her kommer neutronet. Neutronet bliver skudt ind i atomet og får det til at deformere. Det hedder kritisk deformation. Kernekraften holder dem sammen, men den elektromagnetiske kraft er alt for stor og får dem til at skille. Hvis vi tager et uranatom som eksempel. Her kommer neutronet igen. Neutronet bliver skudt ind i uranatomer og får det til at deformere. Deformationen skaber en stor varme. Det er det, der sker på et atomkraftværk. Her ser vi et atomkraftværk. Det der er reaktoren. Det er reaktoren, der skaber varmen ved hjælp af uran og fission. Varmen bliver ført ud igennem rørene og ud til varmevæsneren. Varmen får vandet til at koge og derefter fordampe. Dampen bliver ført ud igennem et rør til turbinen. Resten af dampen bliver transporteret ned til kondensatoren, som fortætter dampen og laver det om til vand igen. Turbinen drejer rundt og får generatoren til at skabe strøm. Pling! Det er sådan et kraftværk fungerer. Det omvendte sker ved fusion. To hydrogenatomer bliver skudt mod hinanden, og det danner en stor varme og bliver til helium. Jeg håber, det har været en lærerig video.